skille ny højre midt. Det er det. Går helt i stykker. Kun én. Venstre, én. Der er kun én åbning. Okay? Husk at få noget vand, Carlo. Shitting over there. Arbejde igennem terrænet, ikke også? Og så få kaldt de der IKK'er frem, give dem en AMS og få dem frem i ild, så de kan levere støtten. Hvis I vil bruge dem der som en venstre sving der, så få dem frem, så de kan levere den ild. Det er jo alt for en sendt. Det er jo alt for en sendt. Det er jo alt for en sendt.